Så skal jeg strikke min strikkeprøve. Jeg starter med at tjekke, at magneterne står rigtigt. Jeg sætter rækketælleren til 0. OK. Så arbejder silverlængen, og det er så magneterne igen der. Og jeg skal sætte den til tuk, siger den. Og jeg har så valgt at prøve at strikke den på spænding 5, og det er 2 tråde af Sailorknits bomuldsgarn, for vi så se, om det bliver godt nok. Så skal jeg strikke 30 rækker, og når jeg har strikket de 30, så skal jeg sætte 2 mærketråde, en i nål 21 til højre side, og en i nål 21 til venstre side. Og det er så, jeg kan lave min strikkeprøve. Jeg prøver. Jeg skal lige have enden viklet ud her, ned for neden. Så er jeg nået til 30, og så skal jeg sætte en 2 mærketråde. Og det gør jeg med en anden farve, og jeg har slået op på kontrastgarn først, inden, hvor jeg har strikket en 8 rækker. Og så påfører jeg min tråde her på 0,21 begge sider. Strikker en række. Skal lige se, om den sidder rigtigt. Det ser vist fint nok ud. Igen her. Så skal jeg off. Så har jeg fået strikket et stykke, og så tager jeg min grønne tråd af og sætter sladen til normal igen og tager min kontrasttråd eller hjælpegarn, eller man kalder det, og så vil jeg strikke lige 8-10 rækker. Så kører jeg den helt op på spænding 10, og så langt den kan 10 og 2, tror jeg den hedder. Så kører jeg lige en række, og så laver jeg lige en hækleaflukning. Og det var det. Hej hej.